Kan du komme herover? Kom. Ja. Yeah. Spiser du chips? Spiser du chips? Mm. Oh. Du tabte nogle chips? Ella, hvad er det, du laver der? Hvad siger du? Hehehe. Jo, hvad er det? Hej. Hej. Ja. Mens hun må godt, ikke også? Det gør ligesom Ella. Det er jo ikke lukket.
det. Sådan der. Ja. Hvad vil I, en billig cigaret. Men jeg kan godt skubbe klar på. Nå, her har vi en stor tår. Jeg kan bedre lide den her. Det var en fri. Det er også sød. Falder snart i søvn, hva'? Jeg havde brug for at se noget andet af hans sted. Ja. Det er altså heller ikke det vilde. Du er nødt til at lægge noget musik herover, Mika. Hvorfor? Fordi du kan ikke have, at vi går og snakker om. Tror du, vi er in frame? Måske. Hej, bloggen. Så er vi kommet til Hasselbæk. Eller hvad det er? Hasselbæk. Hvad synes vi så om Hasselbæk kartoffel her? Hasselholm, den er rigtig sjov. Der sker en hel masse. Der vil jeg i hvert fald tilbage hvert år. Det er jo, hvordan er det? Det er jo tæt på alt. Men intet dyrt. Ja, I hørte det her i første bloggen. Ella, kom. Ella. Hej, Ella. Kuku. Den hele.
Det skal det, det her, der skal ligne kød. Ja, det bliver onkel Mortens lasagne. Det er du godt klar over, ikke? Ja, det er også fair. Kommer du og laver den til os hver tirsdag så? Ja, det kan jeg godt, hvis jeg får penge på det. Du kan få et kys og kram lille. Okay, det er fair. Jeg har det på video nu, Morten. Det er en god trade-off. Nederst. Gennem hele byen, damerne i bussen siger snikke, snikke, snakke, snikke, snikke, snakke, snikke, snikke, snakke. Damerne i bussen siger snikke, snikke, snakke. Gennem hele byen, babyerne i bussen siger væ, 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 væ. Babyerne i bussen siger væ, væ, væ. Gennem hele byen. Kan du flere? Pindsvinet i bussen siger stikke, stikke, stikke. Stikke, stikke, stikke. Stikke, stikke, stikke. Pindsvinet i bussen siger stikke, stikke, stikke. Gennem hele byen. Thank you.
Skal vi give en thumbs up, til vi laver maden? Og... Giv en fuckfinger til den her, så den er bare irriterende. Er det ikke meningen, at bare skal hænge sådan her? Kan du ikke lige sige, at det her det er optaget til lyd? Skal jeg bare sige det nu? Nu. Det her det er optaget til lyd. Så er det mig. Nej, okay. Det er dumt. Hvad er det? Sådan. Det er da ikke det. Det ved jeg, hvad jeg godt bakke det her, hva'? Jamen, jeg får alt for våde fødder, hvis jeg skal hoppe frem og tilbage sådan. Har du tænkt dig at tage våde fødder? Jep, og jeg stinker det der mudder.